Goddag og velkommen folkens. Jeg er Shiny, og jeg skal spille noget videre på noget Diablo 3 eller art. Og så trykker vi Zoom Game på vores flotte munk i level 5. Klokken er ved at være 3. Jeg har lige set en film. Og ellers er det, så er jeg lige stået op. Jeg så en film, der hedder 8 Mile med Eminem. Måske skal jeg lige skrue for lyden. Jeg er med Eminem. Jeg har set den før for nogle år siden. Men det skulle være sjovt at se nogle gamle film igen. Bum bum. Ja, vi skal lige noget videre i det her Diablo-verden her. XP, yeah. Skal se om vi ikke har nogen ting vi kan få på her. Yeah, handsker. Perfekt. Nu er vi gode. Jeg aner faktisk ikke rigtig, hvad min magi at gøre. Den skal gå tilbage. Det er sejt. Hvor skader den der nu? The blinder fit. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad jeg skal snakke om, mens jeg går bare og laver det kæst her. Men... ja. Jeg kunne også bare sige mig så sjove lyde som sidste gang. Men det var der nogen, der ikke kan lide. Så går jeg bare og nakker dem. Jeg beklager, at jeg ikke rigtig har lavet nogen nye afsnit siden sidste gang, men jeg har haft travlt med skole, og så har jeg også levelet min egen mand til level 60. Og jeg synes faktisk ikke, det er så sjovt igen. Men... ja, måske skal man lige opleve det der... jeg glæder mig til den nye patch, det der med PvP og sådan noget, der kommer. Ui, der er mange her. Dø! Puh! Ja. Jeg vil sikre det. Se, der er en anden her. Knockback. Teleport, det kan vi lide. Så gør vi lige her. Gameplay. Nå, den er slået til. Fedt, man. Jeg skal lige have nakket de andre her. That ability is not yet recharged. Jeg er langt til kugle arbejde på det der lort. Hvad er det her for noget? Attack speed, det er fedt. Hvordan gjorde jeg det der? Ej, men så god er jeg. Nå, det var nemt nok. Bum bum, så døde de var. Det er noget her. Bukser! Og Magic Fight er også meget nice. Hold det. Nå. Det er nice at snakke om det der. Nå, sidste gang sagde jeg, at jeg ville teleport tilbage til byen, så jeg kunne save der. Men som man kan se, så har jeg ikke fået teleport endnu. Det får man først i level 7 eller sådan noget. Eller 8 eller sådan noget. Og det er utroligt, at jeg kan langt støve. Nå. Blinkende kort. Det kan vi lige. Det kan vi lige. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal vaske. Fæld det blinkende lys. Nå, jeg har sat et vækord, eller et æggeord, eller hvad det hedder. Hvad nu sagde jeg? Jo, jeg har sat et æggeord til 20 minutter. Så må jeg nok hellere stoppe afsnittet der, inden de bliver for lange. Det kan jeg også sige. Kan vi godt have to på en gang? Det vil jeg sgu ikke. Det er nice. Det kan jeg godt lide.
Ej, det bliver med at skrive til mig noget. Skriv lige filmer. Skriv og sige noget. Åh, det er jo. Åh, liv. Det er bare uden at ligge... Nå, det går ikke. Okay. Nå, jamen jeg vil prøve at få deres... den hedder... Liv ovenover. Hvorfor kan man komme på nogen af dem? Det er samme måde. Nå. En armor, nu er jeg ikke nøgen mere. Yeah! Det der, kom, kom, bare kom. Åh, oh, det er blå, det gør ondt. Åh, det er lige det. Jeg var også ikke helt fat det der spirit noget, der jeg har det der hvide noget. Det skal jeg lige læse. Men jeg får det åben. Åh, ja! Super så. Hvad noget? Man får det åbenbart, når man slår på folk. Og sådan noget. Så det gør vi. Det. Penge kan jeg bruge. Jeg giver den. Det giver 5 guld. Fedt, mand. Nå, det skal vi herop. Jeg tror måske kun lige en år lave den her kys færdig, før jeg er nødt til at stoppe afsnittet. Nu skriver det til at tage alt for lang tid i afsnittet. Så er der ikke nogen folk, der gider at se dem. Eller det er der jo nok, men det er nok sådan nogle folk, der ikke gider. Hvad fanden? Piu! Nå, det er ikke helt noget. Det. Jeg synes altid, det er den forkerte vej, man løber. I forhold til den... Ja. Hvor fanden kom de fra? Giv mig noget spirit. Dum. Forresten, jeg er snart sommerferie, så kan det være, at jeg ikke har sat nogle flere film ud der. Jeg er ferie på... I morgen faktisk. Så skal jeg lige i skole, så er der ferie. Jo. Så er 2,5 måneders ferie. Og det er jo alt for lang tid, så jeg har også lige søgt sommerjob. Det er nice. Jeg har lige søgt ud i lufthavnen i Storkøbenhavn. Eller i København, er det vel nok. Som noget passagerassistent, så skal jeg vise folk rundt og sådan noget. Det håber jeg lidt på, at få. Giv mig noget spirit, giv mig noget spirit, og til hvor? Ja, easy bots, man. Jeg nakker dem. Checkpoint, jeg kan se, hvor langt det er tilbage. Der er 10 minutter igen, man. Åh, der har vi masser af tid. Perfekt. Attack speed, skal vi skynde os? Løb. Der er mange her. Sådan der kan jeg nok. Den genopliver dem eller sådan noget. Så skal jeg bare gå ind. Okay, hvor er det nemt det her. Jeg overvejer faktisk at starte en serie med hardcore stedet for. Eller ved siden af i hvert fald. Så afsnitten slutter, eller serien slutter, når manden dør. Jeg ved ikke lige hvad I synes til det. Eller om det. Åh, oh, se der mig. Blinke. Åh, okay. Det er minimum seriøst, det der. Blinder der bare. Åh, oh, nej. Hun kan tilbrug dig, okay. Det vil også få stået ned, eller? Nå, okay. Hun er iskål. No place to carry anymore. Jeg kan godt lide, at de fylder, de her, eller tohånds fylder lige så meget som et hånds. Hvis I har spillet Diablo 2, så
Filtorens ting. Ja, sådan 4 eller sådan noget. Jeg ser ikke mere. Åh, oh, nu fik jeg portal. Hvad level er jeg? Jeg er level 7. Ah, det var det, jeg sagde, jeg var det, ikke? Åh, oh, det var. Nå, så lige have lidt en ny magi her. Charles, Rue, Amonis, det kan vi godt. Eller hvad? Tag den der. Prøv begge to. Nå, jeg skal også lige sælge her. Boom. Nå, det skal jeg ikke. Sælg. Væk mig lort. Ethans... Årh, 9-8. Er der galt monster, der går derfor her? Jeg ved ikke, om jeg skal tage dem med armor eller magic find. Ej, vi beholder magic find. Jeg kan godt lide. XP, det må også meget godt. Det gemmer vi også. Grazers, yeah! Nu mangler vi kun ringe, skulder, neck og et hoved, så er fuld gear. Der er ingen problem. Og jeg synes, jeg har det der, altså. Det går godt på niveau med 9-8. Jeg burde næsten gå ud på auktionhuset for... Åh, for helvede, hvor er de gode dem der. Dem tager vi på i den måde. Ej! Jeg har aldrig set noget bedre, tror jeg. Snak. Som sagt, så gider jeg ikke sidde og høre på, at de snakker helt vildt. Så kommer afsnittet til at være rigtig lang tid. Og jeg kan lige kigge her, om der er noget. Den kører vi, tror jeg. Magic Finder er altså ret nice. Det gør vi. Bum bum. Nå. Skal vi snakke med Decane Chain. Nå, skal vi tilbage. Det kan vi så. En kiste. Ej, det der Magic Find, det er jo ikke skid, umiddelbart. Det her har sgu lige været her, ikke? Nå. Checkpoint, Charlie. Kun nu. Brugte jeg lige alt min... Hvad koste den? 30! Hvor sindssyg. Får du også automatisk? Nej. Nå. Så får du kun noget at slå. Og monk skills, det vil jeg have. Er der den der? Ja, for helvede nice. Nå. Og videre. Bakom. Ingen problem. Det er ingen problem. Og det mener de ser ud som der. Så nu kan jeg skubbe dem, ikke? Og så teleport på dem bagefter. Det er sygt. Oh, hvor mange er der? Hvad er det for nogle flag? Det tager vi. Skader det derovre? Spørger jeg ikke den før? Nå, det gør det ikke. Au. Ja, yeah, liv. Yeah. Jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg ikke teleporter hver eneste slag. Nå. Når filmen slutter, så går jeg lige på auktionhuset, så
siger, når jeg stopper med at filme, eller jeg stopper med at leve, og så går på auktionshuset. Så kan I selv lukke ned, hvis I gider se det. For det er ikke så interessant at gå på auktionshuset. Bum bum. De er sgu ret nice her, men her. Som sagt, så har jeg en mand level 60, en wizard. Men jeg er så træt af den, den dør hele tiden. Så jeg håber, at jeg kan bygge noget tank på den her mand her. Så jeg ikke er så dårlig. For jeg føler mig virkelig som en noob, når jeg bare dør hele tiden. Måske. Ej, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal lave i min sommerferie, hvis jeg ikke får mit sommerjob der. Så skal jeg sidde 2 måneder og spille computer. Det bliver hyggeligt. Så kan det godt være, at jeg sætter en masse film over. Jeg bliver bare så ked. Åh, gul! Blind! Du lærer det. Ej, jeg mister ikke engang liv af den. Senere. Er det en hat? Yeah! Kan man overhovedet se det? Og det er sådan en prinsessekrone eller nogle ting. Ikke sikkert noget. Hvor lækker lige. Oh, en kiste! Det kan jeg vel lide, det kan jeg vel lide. Ej, det der Magic Find hjælper ikke skide, altså hvor har jeg? Jeg har 7 Magic Find, det burde give mig gule ting nu altså. Jeg synes, det er nice, at man kan smadre det bord der. Vi giver aldrig rigtig noget. Hvad fanden er jeg skal? Nå, der er altid en lille irriterende vej, man aldrig ser. Ej, gå nu væk med jer, mand. Skal vide, det er lort. Bum bum. Kom nu her, min lille gule prik. Nej, jeg stopper altså sådan, som jeg smadrede de tønder der, tror jeg. Ej, lige dem her også. Hvad med? Det tager så for lang tid. Men når det kommer højere op, når du har med en Magic Finder sådan, kan det ikke også blive nogle ret nice ting, de der tønder. Ej, jeg smadrer nogle flere. Ja, det er til. Kan ikke gå ind i midten her, så blind dem alle sammen. Du er immun, forstår du lige det? What the? I can't fuck. Du. Jeg ved ikke, fik jeg froskruen ned før? Og jeg også det ikke. Det må jeg altså undskylde, hvis den er for høj. Eller hvis jeg er for lav. Bum bum. Nå, nu bliver det ikke lavere. Ja, det kan det godt, men altså. Ikke nu, i hvert fald. En gul til. Ja, ingen problem. Blind. Nu sidder jeg sikkert og spørger op, og jeg klikker helt vildt mange gange. Og så svarer jeg. Det aner jeg ikke. Man kan bare holde den nede, Rune, siger jeg. Ja, det kan man. Det vil jeg gøre for nu af, siger jeg. Og lige, der ligger så mange lig rundt omkring. Så sender de bare ned i den grotten alligevel. Gør det her! Der ligger kun et par lig dernede. Du er kun den 20. mand, der kommer til at dø dernede.
Okay, tak, siger jeg så. Åh, bare høj lyd. Nå, ja, nu er det gået 20 minutter. Og det betyder, at jeg vil slutte den af. Og det, når jeg kommer til næste checkpoint, må jeg ellers slutte af. Eller waypoint. Så jeg tror faktisk, at jeg vil til at slutte den af her. Men som sagt, så vil jeg gå ud på auktionhuset nu, for at se om der er nogle bedre ting, jeg kan købe. Men der sker ikke rigtig mere end det lige nu. Nå. Munk. Ishånds. Hvad level er det her? Hvad level? Er level 7? Vi må sætte den til level 8. Har den der. Så vil vi gerne have noget tekst for. Jeg gider altså ikke betale 10 millioner, og det har jeg heller ikke. Det vil aldrig komme til at ske. Nå, så sætter jeg den til 15.000. Jeg tror, at bruge til noget tax speed på, for det giver ret godt. Skal se, om der er nogen med dem her. First Dragon. 999. Nej, så vil jeg så bruge hellere nogle af de andre. Men jeg gider ikke have en økse eller sådan noget. Sådan en der gider ikke. Tror jeg. Selvom det gik godt. Og den bedste ting er også en af de billigste. Det er perfekt. Det er et hans svær. Den tager jeg. Buy out. Yay. Og næste. Det er et spear. Fantastic. Du må blive den her også mest. Måske skal jeg bruge til den socket i. Ja, socket. Okay. Også lidt optimistisk. Nå, det er ikke nogen. Socket, det er ikke lige endnu. Det gider de sgu ikke. Nå, så må vi tage den her. Lad os spille. Så det gør vi. Buy out. Så vil vi gerne sætte den til vores trash. Nå, hvad har vi mere? Vi mangler nogle skuldre og sådan noget. Hvad bruger det? Det bliver lige så godt, når vi er. Haha. Vi gider altså ikke betale så mange ting. Der er så mange coolheder. 10.000. Det må jeg rigeligt level 5. Level 7 er altså. Åh, de er gode. Hvad til 700? Så jeg lige prøver at sætte 10 decks på. Det giver tingene også intelligent. Det er ikke så godt. Så de andre bør, hvor fuck de spiller. Ej, jeg er nogen, der har købt den, mens... Bum-lum. Nå, så sætter vi den på 7 dækst. Det giver vi så ikke. 7, den der. Nu skal jeg også nys. Åh, hvor skyld, hvis det larmer. Den her nede giver... Jeg har ikke så meget brug styrke til... Nidekst og... Men jeg tager bare den her. Den er også lidt billigere. Jeg kan se min kvinde amulet. Der er ikke nogen bio-pris her. Nå. Det er altså ret god. En ring. Åh, de er dyre. De var i hvert fald. Ej, den giver kun 7 dækst. Det er ikke den også.
Ikke i én dæk, okay, vi tager bare den her. Så kan vi ikke finde. Så! Får ikke med på den, 5 og 2. Jeg har en masse andre ting her. Måske ikke jeg bruge nogle af dem. Spørg mig ikke, hvorfor jeg har sat nogle af de ting på AH her. De nogle af dem er ret dårlige, men det var også ret ny, da jeg gjorde det allerførste gang. Så det ligger der bare stadig. Nå, resume game. Nu spawner jeg her med. Fedt. Jeg har altså ikke min repoint med, eller? Så også. Jo, det havde jeg. Nå, det ved jeg ikke. Nå, det kan finde ud af næste gang hernede. Nå, men tjek det lille kisten, som står her. Ej, det er til level 8. Og der er kun to bejder. Og det må jeg sige klare os med. Det er også til level 8. Hey. Så det ligger sådan. Også til level 8. Der har jeg godt nok gjort en god køb her. Og det var også til level 8. Fedt. Og jeg har en masse ting igen. Det er til level 30 nu. Ja. Det er ikke så godt. Nå, jamen jeg vil takke jer for i dag. Og så må jeg lave et nyt afsnit her i min ferie. Tak fordi I så med. Hej.